Nu dykker vi en lille tur. Og den første del af turen, den foregår herinde på sandet, hvor vi skal se, om vi kan finde rødspætte eller hvad det er. Eller nogle af de små, vi har set tidligere, ikke? Ja. Når vi dykker sammen, så dykker vi med en afstand med en armslængde til hinanden. Og I fire, I ligger på en lang række. Altså en lille linje, lige efter mig. Er I med på det?